skal vi i gang med den næste opgave. Den med en ting. Du skal have en ting i hånden for at blive rigtig ven med den i løbet af de næste 8 dage. Og nu har jeg gjort ligesom i tv-køkkenet. Jeg har taget en ting. Jeg tog en bolle for 8 dage siden. Og vi har så gået og hygget os. Og vi har rørt, og vi har pillet. Og jeg har siddet med den sådan nogle minutter hver aften. Og nu er det så nærmest sådan noget dej. Og nu skal jeg fortælle en historie om den her bolle til nogle børn. Og så må vi så se, hvad de finder på. Sådan en bolle, den kan få mange former. Smager stadigvæk af bolle. Og noget af det, vi så skal arbejde med, det er, hvilke 3 ting skal bollen udsættes for i løbet af eventyret. God fornøjelse!